tvivler på, at Pinja tager den alene. Så skal vi have den her gang, dreng. Vi manglede kun 2 mil, mand. Warning. Hvem var der trykker for tidligt på den gong gong? Det var mig. Never mind, it happens. We're all new on this shit. Ja, for fanden. Kan vi ikke lave en aftale om højre og venstre side? Det er sgu ikke tid til at holde øje med de gongonger der. Så lad os sige højre og venstre fra, når vi står og kigger på bossen til at starte med. Lige præcis. Jeg kan heller ikke se, når I peger. Ej, det var meget nice. Pinje, Pinje, herovre. Pinje. Ja. Jeg har penge, der er på minimum. Okay. Men som om han har tid til at holde øje med det, Sander. er det nemmere? Er det ikke nemmere at penge på minimum, men han skulle sidde og forklare, hvor han skulle gå hen? Jeg vidste bare ikke, du penge derop. min DPS var bare sådan et eller andet 4K mindre, end hvad jeg plejer at lave. Hvis nogen bosser. Ej, der er born. Hvor skulle vi have fanget den? Skal være ærlig. Jeg skynder jer forbi. Nej! Lol. Har lige nogle venner med? Har du pullet noget eller noget? Nej, jeg har ikke pullet noget. Sandy? Jeg kan bedre betale sig at bruge mit PvP-våben udelukkende, fordi den har landslide på, og den anden har hurricane. Og hurricane er så shitty til arms. Så selvom den er resilient, så giver den mig mere DPS. Bare på grund af enchanten. Det er alligevel sick, synes jeg. Ja. Lige hvor du er, Gandur. Jeg har fundet dit korps. Bare om jeg er inde nu. Ah, okay. Jeg har altså lige fået et fortune card, der siger, at jeg skal gå i seng, så det har jeg tænkt mig at gøre. Ses, dreng. Jeg troede lige, vi skulle have den her ned først, men... Fortune card has spoken. Åh. Oh. Det var close. Det er nok en lang fight, den der, hva'? Ja. Vi har den nu. Ja, det tror jeg også. Hvordan, hvilke rækkefølge bruger I de der gongonger i? Er nogen speciel? Nej, ikke rigtigt. Jeg starter bare altså, i den ende og går ned af, men Kav han tager bare der til det. Jeg plejer at tage den side, som I tænker i først. Så ellers, hvis at det er helt fucked, så tager jeg bare... Fordi man kunne jo godt trække den rundt i kanten. Vi tager den bare over de to sider der. Men altså, jeg sætter sgu lige sådan et par af de her... Pinje? Bugger, ja. Så du ved nogenlunde hvor der. Du svarer også på at tænke den med hovedet ind mod gongongerne. Ja, det har jeg luret. Jeg har luret. Det var ikke lige klar over i starten. Det var meget fedt, du sagde det. De to spots der, Pinje. Ja, ja. Ja, men prøv at tænke den der. Men jeg skal lige have noget
Hvorfor? Er det bossen, der kommer til at stå der, eller skal vi stå der? Det er bossen, bossen der kommer til at stå der. Okay. Sander er tyk. Sander er max fed, mand. Fuck ja. Yeah. Han er bygget af Justin. Mm. Og lillebror også. Kan du godt lide ostehapsen, Sander? Jeg kan godt lide min ostehaps, ja. Det er kun fordi, du ikke vasker den. Jeg ved heller ikke, hvad en ostehaps. Du står ret i. Der var sgu da en, jeg havde overset. Igen. Nice blink, Jens. Jamen, det gør jeg ikke, det er pis med her, mand. Så der gav mig fandme mange kvaler før. Det er seriøst, ved du. Jeg synes, at det er lige med det samme, det var sådan ordentligt at tække to gange. Jeg vil på folk slået ihjel så mange gange. Du skal passe på, er det? Hvorfor? Du har meget sound. Er jeg meget sound? Ja, jeg også. Du har 83. What the hell? Jeg synes da ikke, jeg blev ramt af nogen af de der. Tog du den allerede, kan du? Ja, det står lidt kritisk ud. Ja, det er jeg ikke, det er spændt. Ja, men lige til at starte nu, så skyld mig bare hen. Ja, jeg er den på grøn side. Stadig grøn side, Benny. Okay. Jeg kan godt se det, jeg bare ind og løbe tæt på den. Ja, den er super easy at kite, hvis man står tæt på. Det er over den anden side, ikke Benny? Jeg dør der af det her. No, it's combat Benny hurtigt. Han døde, ja. Du mig, Benny. Jeg combatter. Buff ham lige, hvis muligt. Jeg har ikke nogen leon hand. Det behøves du heller ikke. Trækker den vel over i pengesiden der. Yes. Den er helt reset nu. Ja. Rækker den altså lige lidt den her vare, så vender den. Benje, vent. Du står meget, meget langt væk fra healers. Ja, ja, ja.
Kan du løbe lidt tættere på den? Ja, hvis du løber indad, mens du drejer, eller løber sådan til siden af. Åh, hvorfor fik jeg så meget lort i hovedet? Fordi du blev ved med at stå ind i den der, og du dør også nu. Ja, jeg fik også for meget savn. Jeg kom til at stå oven i den, mand. Fuck. Jeg løb jo ikke ind i noget der. Du blev stående med den på. Med hvad på? Med den der flame. Hvad fanden gør vi så i Airface? Jeg skal nok tage den for os. Og nu døde ham der. Det er så ikke så godt. Vi skal bare til her, ikke? Jeg har fin tid. Kan du intervene? Nu? Jitt i stedet. Pas på, Benja, sorry. Nej, jeg har set det. Han siger, I skal bruge gongerne. Lægger du en gong, Sandy? Der er mange tilbage. Han kaster lige om der. Jeg venter lidt, han kaster. Okay. I er nede under 10% nu. Har vi andre end den her? Er der nogen over i den anden side? Ja, han siger, der er fire der er tilbage. En, der er en over i den anden side. Den rører ned nu. Don't jinx it. Bare stun. Stun ham. Jeg går over og tager den her over. Sådan, dreng, mand. Hold on. Ding. Smukt! Ah, det var nice. Ew. Er det der? Nå, lad os lige få de døde også. Really, ja, der var ikke nogen vigtige, som der døde jo. Haha. Prøv at se lige fra ham healeren der. Der bliver jo sådan set lidt bekymret. Rolig nu, jeg er en pro healer i gilden. Alt det fucking caster bullshit, mand.